now. A guy got away with a bomb. The nuclear terror is coming home. George Clooney, Nicole Kidman. Take the shot! Take the shot! The Peacemaker. My corridor, sex me with your waterfall, kiss me, bless me, tease me, test me. Let's get it on, never felt so strong. Let's get it on, never felt so strong. Richard Clayderman. Scandinavian Collection. Et flot album, hvor Richard Clayderman spiller de smukkeste skandinaviske melodier. Richard Clayderman. Scandinavian Collection. I butikkerne nu. Webby Webstopper. Buy cheaper, be smart, and join the Web Shoppers Club from TV Shop. Click me and you can get up to 60% discount. So come on, join my club. Den nye Filleshave med Reflex Action. Det tredimensionelle barbersystem, der tilpasser sig dit ansigtskontur. Reflex Action. For tættere kontakt og en tættere barbering. Filleshave for Philips. Let's make things better. Min bedste skønhedspleje? Du tror det ikke. Min shampoo. Jeg bruger den nye multivitamin shampoo fra L'Oréal. Den kan jeg stole på. Elvital med tre vitaminer har en enestående plejende effekt. Den trænger ind i håret og bevarer det sundt. Tre vitaminer, tre gange så smukt hår. Mit hår har aldrig været så stærkt, så smidigt og så glansfuldt. Præcis som jeg kan lide det. Elvital multivitamin shampoo fra L'Oréal Paris. Til det smukkeste hår i verden. Hvorfor L'Oréal? Fordi jeg er det værd. Nu på video. Ørnens øje. En storslået dansk ridderfilm om en kongesøn og en køkkendreng, der sammen kastes ud på spændende eventyr. Det er Braveheart for børn. Ørnens øje. Vil du se mere? Se den på video. It works.